Hvordan var det at spille mod din storebror? Det var sgu meget sjovt. Det er noget, vi har snakket om en del. Men trods alt, så er det også bare en håndboldkamp. Så når man er inde på banen, så tænker man sgu ikke så meget over det. På et tidspunkt, der får de tre udvisninger, og den første af dem er din bror, da han takler dig. Ja. Og der havde du det helt store smil på. Ja, ja, altså, jeg narrer den mindre kloge. Når man siger det sådan, der, den var måske også lidt tynd, men det er nu hans egen fejl. Nu bliver du også man of the match. Ja. Hvad betyder sådan en koring? Det betyder da helt klart noget. Altså, det er jo bare et selvtillidsboost, og vi skal bare arbejde videre. Og det er trods alt altid lækkert at blive belønnet for det, man går og laver. Og andre synes også, at det er godt, det man laver. Så det er sgu fedt. Kampen var jo ret intens og næsten for spændende flere gange. Hvordan var det på banen at opleve det? Det var meget hektisk, især efter vi får det første røde kort for Tobias, så er vi tre bagspillere, og der dør vi lidt. Vi har en periode, hvor vi er lidt kolde, og vi går lidt i stå. Og vi er trætte, men vi formår stadig at finde de sidste ressourcer frem og ligesom få den lukket. Så det var godt. Men psykologisk er det vel heller ikke helt dårligt netop at vinde denne her kamp? Nej, som vi snakker om, altså det er altid fedt. Eller det er altid en præstation at vinde, når man ikke spiller særlig godt. Vi dækker jo fuldstændig elendigt op. Og det skal vi arbejde på. Og så fungerer det bedre i angrebet, så det er godt, at vi kan altså dele de to ting op. Så det skal vi arbejde på, og det regner vi stærkt med at forbedre til på fredag mod Tønder.